Tillykke med din nye Specialized Vado. Jeg vil gerne give dig en produktinformation. Jeg vil gerne lave en brugsanvisning til dig, som du kan bruge. Uanset om det er en herremodel, eller om det er en unisex, hvor vi har step på. Om det er en Specialized Vado, eller en Specialized Kummo, så er det samme gældende. Det er vigtigt, at du lige bruger 2 minutter på at gå ind på cykelbloggen og kigge på de film, jeg har lavet med, hvordan vedligeholder man sin cykel, det er, hvordan man gør den ren, og hvordan smører man den. Du har fået sådan en kasse med her. Der ligger den oplader i, og der ligger der en brugsanvisning. Og jeg kender de fleste, de kommer ikke ind og læser en brugsanvisning. Men hvis vi ikke har gjort det i forvejen, og hvis en cykelhandler ikke har, så her om bagi, der ser du det der. Og det du gør nu, det er, at du lige tager dit klistermærke af, og det sætter du herinde i din servicebog. Så den på plads. Det næste du skal, det er, at du skal sikre dig, at dit batteri det er fuldt opladet. Så du får sådan lader med her. Hernede på venstre side, åbner du den lille diksel der, så sætter du din oplader til. Der. Og derefter så sætter du strøm til. Når du er færdig med at oplade den, så tager du først strømmen fra, og så tager du opladeren ud. Og lukker dækslet efter dig igen. Det er jo vigtigt, at du har fået din cykel i den rigtige størrelse. På de fleste hjemmesider, der vil du kunne se en størrelsesguide. Og i enkelte tilfælde, det er jo ikke 2 mennesker, der er ens. Nogen har lange ben, nogen har kort ben. Så kan det godt være, at du går en lille smule ud af skalaen. Men når du har den rigtige størrelse, så sørg for, at din cykel bliver rigtig indstillet til dig. Jeg har lavet nogle film inde på cykelbloggen, hvor du kan se, hvordan du indstiller din cykel. For det første er det vigtigt, fordi du skal ikke lave skader på dig selv. Og for det andet er det sikkerhedsmæssigt, at du ikke begynder at lave koldbøtter på din cykel eller sådan noget, fordi at den er forkert indstillet. Den her Specialized Kummo, der er det ingen fodbremser. Det skal du kun være glad for, fordi det er nogle sikre hydrauliske bremser. Jeg vil anbefale dig, at du først tager bagbremsen og umiddelbart efter tager forbremsen. Hvis du er vant til at køre motorcykel, selvfølgelig så har du lært det, så kan du godt tage forbremsen først og så bagbremsen bagefter. Det kræver noget erfaring. Det kræver, at du har fuld kontrol på din cykel. Ja, så vil det være sikrere i fremtiden, at du først bruger din forbremse, og så din bagbremse. Nu vil vi lige have din cykel indstillet. Nu viser jeg dig lige i korte træk. Du skal bruge en sådan en nøgle her, en Umbraco. Det er en 4 mm. Og dernede sidder den skrue. Den løsner vi. Så kan du tage din sadel højere op og længere ned. Vi kan også tage den helt af. Og så kan du se hernede i bunden, der er det 2 skruer. Og der skal du bruge nummer 5. Her og her. Det du kan gøre her, der kan du stille dit sadel længere frem. Du kan sætte dit sadel længere tilbage. Og du kan også få dit sadel til at vippe lidt op eller vippe lidt ned. Jeg anbefaler i de fleste tilfælde, at det her stykke her, det skal være i vatter. Er du en kvinde, så kan det godt være, at den lige skal have en halv vatter op. Når du så sætter dit sadel på igen, så skal du selvfølgelig have fundet din rigtige højde. Jeg anbefaler, når du sidder på cyklen med det ene ben på jorden og det andet på pedalen, så skal du have et lille snæk i knæet her, når du har pedalen ned i bunden. Og når du strammer din sadel, så er det altså vigtigt, at det står lige her. Du flugter den her med dit skrårør, så du ikke kommer til at sætte sadlen skæv på. Så går du ud og laver skader på dig selv. Og så strammer vi den til igen. Hvis du vil have din cykel rigtig indstillet, som sagt, sadelhøjden, der skulle du have et lille knæk i dit knæ. Når du sidder med din arm her, så må du ikke have helt strakt arm. Det skal være et lille knæk i armen. Så kan du også indstille dit cockpit. Det skal jo være sådan, at du fint kan nå dine bremser herude. Når du gerne vil lære det rigtigt, så stil dine bremser ind, så du kun skal have 2 fingre herude. Så du har de andre fingre til at holde fast i styret. Og så skal det her jo være nemt for dig at betjene. Så du kan give gas og tage gas her, du har din ringklokke her. Og at du kan skifte gear herover.
det skal falde naturligt til dig. Så du kan jo løsne den her frempind herud af nogle skruer. Det er bare vigtigt, at så bliver det spændt med moment igen. Gå til din lokale cykelhandler. Selvfølgelig hjælper han dig med det. Så du kan dreje styret, fordi her har vi nogle håndtag. Og det her, det er så et hvilestykke, det skal hvile ind i din hånd her. Det skal jo være rart at sidde på din cykel. Din cykel, Specialized Komo, den har en forgaffel. Så når du er ude og kører på grusvej eller i skoven, så får du noget affjering. Kører du på landvejen, så kan du låse den, dreje den derom. Så er din forgaffel helt stiv. Men hvis du bare vil have fin komfort hele tiden, så i princippet kan du lade den stå åben altid. Du kan kigge hernede på batteriet. Her er det to skruer. Og oven på dit skrårør er det også to skruer. Du kan montere en flaskeholder her. Og hernede, der kan du montere noget features, for eksempel et værktøj eller en pumpe, så du kan få luft i din dæk. Nu er jeg ikke ude på at sælge en masse til dig, men den her, lige nu her i 2020, der koster den 129 kroner. Det er en adapter til din bagagebær. Ragtime kalder vi det. Og det er, hvis du ikke lige kan finde ud af, hvordan du får noget placeret på den her. Så kan du montere sådan en adapter på. Og så kan du tilkøbe forskellige cykelkurve, som passer med samme system, ligesom det for eksempel er på sådan en cykel her, hvor man bare lige klikker kurven på, og så skal du ind og handle, så kan du lige klikke den af igen. Det er smart. Nu har du dit cykeltøj på, så du ikke fryser, eller har det for varmt, og nu skal vi prøve ud og prøve cyklen. Det første du gør, det er, at du står overskrevs på din cykel. Lad nu være med at tro, at du stadigvæk er 16 år, og du lige kan lave den her, og så lege løbehjul og svinge benene over. Det kan kun gå galt. Og det samme, når du gør, når du stopper, så står du overskrevs på din cykel. Nu gør du det, at du lige prøver at cykle en tur, se om du kan få motorikken på den. Du behøver ikke cykle uden hænder, men bare lige, at du får balancen, og du synes, at alt det er helt almindeligt. Du kan bremse med den, og du kan skifte gear på den. Nu er du klar til at komme ud i cyklen. Hernede, der trykker du på den knap der, så du får lys i. Nu kan du se, at der er to prikker hernede. Det vil sige, at den er ikke fuld opladet. Når du har tændt den dernede, så går du op og kigger på dit display. Og deroppe, der kan du se, hvor mod du kører i. Når du kigger heroppe på displayet, der er en minus. Se, nu slukker du helt for den. Så kan du trykke en gang på plus. Nu fik du lidt hjælp. Hvis du trykker på plus igen, så får du mere hjælp. Og får du plus igen, så får du mere hjælp. Så du kan køre i tre mod. Det er vigtigt, at du ikke kører op i tredje mod, og så i første gear. Det vil svare til, ligesom når du kører i bil, sæt den i første gear, og så give fuld gas. Der skal være lidt balance i det. Så du skifter gear her på, i det her tilfælde, der er det med her trigger. Trykker du her, så bliver det lidt lettere. Trykker du derind, så bliver det lidt sværere. Den inderste her, du trykker på, du kan både vælge, at du trykker med tommelfingeren indad, eller med pegefingeren den vej. Det er frit valg. Men ellers så bare brug tommelfingeren. Her bliver det lettere, og her bliver det sværere. Og det er klart, at du skal have den længere op i gear. Når du synes, at det går for let med dine ben, så klikker du op her. Hvis du synes, det går for svært, så klikker du ned, og altså giver du noget mere hjælp over på dit display. Når du kigger hernede, nu er den ude i det helt lille tandhjul derude. Og der skal man altså ikke starte. Så når du starter, så har du din kæde her. Og så stille og roligt, så kører du kæden længere ned, hvis du vil køre hurtigere. Og dermed, så kan du også give den mere gas herovre i din venstre side. Se, her, når du trykker på den knap der, så får du lys. Og det er både for og bag. Jeg anbefaler mig, at man kører med lys, med lys på altid. Så tænd og sluk lyset på den der. Og den her, det var til din mod. Så sæt en knap herop. Og det er, hvis du vil ind i menuen på din computer. Så kan du bladre ind i menuen. Se, hvor hurtigt du kører, hvor meget du har kørt, din distance og sådan nogle ting. Og herfra, så kan du også bruge din Mission Control App. Se, nu har du været ude at cykle på din cykel, og du er rigtig glad. Når så kommer hjem, så slukker du den dernede, så det lys der, de går ud igen. Hvis du har været ude og cykle, og det er frostvejr, så må du ikke begynde at lade på dit batteri lige med det samme.
så er det vigtigt, at du tager batteriet af først, og du får sådan en nøgle med her. Og den passer herind. Nu drejer du rundt. Og så skal du have batteriet sådan skrå ud. Og så tager batteriet ud. Så tager du med ind. Og så kan du lade på det. Der. Når du sætter det i igen. Og det er vigtigt. Sætter det skrå ned. Og første gang. Stille og roligt. Det kan godt være, det driller dig lidt. Det, der er vigtigt, det er, at det giver det klik der, inden du tager nøglen ud. Kontroller, at det sidder ordentligt fast, at du ikke bare kan tage det ud igen. Det skal virkelig tages hårdt fat og klikkes helt ind. Nu sidder det på plads. Jeg vil så gerne have, at du bliver rigtig, rigtig glad for din cykel. Du får en sms, og hvis du ikke gør maksimum 3 måneder, så skal vi have din cykel til service. Det er vigtigt, så din cykel kan holde i mange år. Jeg ønsker dig rigtig hjertelig tillykke med din nye Specialized Kummer.